Hej alle sammen, jeg skulle lave en Ask Me video. Ja. Ja, godt. Mads Riesel Kvist. Ej, jeg kan ikke udtale nogen navne. Godt. Jeg sprogspørger i dag, var sådan set, hvad. Han skriver, hvem er den mærkeligste ven på Facebook, du har? Jeg tror ikke, jeg har nogen venner, der er mærkelige. Kun mig selv. Ej, det er ikke en ven, eller det ved jeg ikke, men... John Møffe Larsen. Hvad sker der lige? Der sker ikke så meget. Alexander Plenser Grøn. Hvad synes du om mig? Alexander. Du er okay. Ej, jo, du er en flink fyr. Flink. Rigtig god. Har en nice stemme. Nice grin. Charlotte Mel. Ja. Hvad synes du om mig? Vi har ikke skrevet så meget sammen, og nej, det har vi ikke, så jeg kender dig ikke så godt. Så jeg ved ikke, hvad jeg kan synes godt om dig, men eller hvad jeg kan sige. Hvad bestiller du, når du er på messen? Massen. Hvad fanden er massen? Jeg kan ikke huske, hvad massen er. Godt. Mor! Ej, nu stopper jeg. Andreas Kaspersen, hvad synes du om mig? Du er nice. Jeg har kun skrevet med dig en gang, og det var hej. Det var det første. Ja. Natalie Sind, hvad synes du om mig? Du er fantastisk. Ja, det er du. Du er rigtig sød. Mads Riels Kvist. Hvad synes du om mig? Fuck, der kommer mange af dem der. Du har ansøgt mig i dag eller i går, hvor jeg har fået 17 mandeanmodninger eller sådan noget, hvor du var en af dem. Jeg kender dig ikke så godt endnu, men det virker ret flink. Andreas Hummermann, er du forelsket? Ja, jeg er forelsket i Justin Bieber. Den der plakat, det er en mine venner har tegnet på. Men så kan I se, her der er Justin Bieber. Når der står Justin Bieber, ja. Og hjertet her, der står Justin Bieber over. Hvem er din bedste ven eller veninde? Min bedste veninde, hun hedder Cecilie Voss, og min bedste ven, han hedder Jonas, men jeg kan ikke huske hans efternavn. Ja, Oliver Bæk. Jeg synes, du er mig. Du er mærkelig. Ej, det er fint nok. Julie Lund. Hvad synes du om mig? Du er god til fodbold. Jeg har selv set dig spille nogle fodboldkampe i Fortuna. Ja, du er super god. Ja. Og Mathias Jensen, den sidste. Nej, ikke den sidste. Hvad synes du om mig? Du er pæn nok. Ej, du er flink. Og så Patrick Vatman Jørgensen, hvad synes du om mig? Der kommer mange af de der spørgsmål. Du er en god ven. Du er super. Mit udseende fra 1 til 10 spørger Patrick. Det er nok... en stor 8. Den er god. Ja, husk at tjekke min blog og synes godt om og sådan noget.
Vi ses.